Hey venner, hvad så? Jeg har en masse gummifiduser her. Og... Oh shit. Fuck. Okay. Her har jeg en masse skumfiduser, og nu vil jeg se... Jeg vil ikke lave en chop bun challenge, jeg vil bare se, hvor mange skumfiduser jeg kan i munden på en gang. Og her har jeg sådan lige sådan en skraldespand, hvis det nu skulle gå galt. Så ja. Nå, okay. Der er sygt mange, ja. Der er sygt mange skumfiduser lige her. Og hvis I kan høre nogle snak, så er det Ditte, som jeg snakker med lige nu. Så ja. Hej. Yes. Okay. Nå. Så ja. Okay. Jeg magter ikke selv at tælle, så det må I lige gøre. Jeg skal nok tælle. 3, 2, 3. Wow. 4, eller hvad? Jeg kigger slet ikke. 5. Det er ulækkert det her. Du skal gøre det igen. Jamen det er fucking svært det her. Fuck hvor ulækkert. Kan man ikke mase dem sådan her? Men du skal godt trykke på, jeg skal lige slå det her. Så der. Okay. Okay, start lige videoen forfra, sådan helt forfra. 1. Hov. 2. Gør den nu umage. 3. Helt ind med det. 4. 5. Kom nu. 6. Du har kommet op til 10. Kom nu. Nej, Simon, stå sammen. 7. Nej, ikke giv op. Ej, hvor er det klart det her. Det er lidt på bordet. Fuck, hvor er det klart det her. Simon, nej, Okay, jeg prøver lige igen. Simon, please. Hvad? Må jeg ikke være med, bare med noget? Jeg under dig. Nej. Jo. Okay, nu vil jeg lige prøve at se, hvor hurtigt jeg kan spise 5 skumfiduser. Hvor mange skumfiduser har du lige? 250 gram. Hvor mange er det? Sådan en hel pose, der var helt fyldt lige før. Nå. Okay, så har jeg 5 skumfiduser nu. Slug. Det gør du normalt også. Gå hurtigt, Simon. Simon han sluger til hverdag. Har du slået den frem? Nå. Okay, det tog sådan 45 sekunder eller sådan noget. Fuck, du langsom. Nå. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Ja. Jeg har smidt sådan 10-15 skumfiduser ud, tror jeg. Men ja. Tusind tak, fordi I så med i... Fuck, hvor er det lyset dårligt nu. Men ja, tusind tak, fordi I så med i den her video. Nå. Ja, like den, subscribe den. Eller like den og del den og kommenter og alt muligt fedt. Og så bare subscribe. Fedt, man. Må I have en god dag. Til Ditte. Må I have en god dag. Vi ses. Hej.